Sønderjylland er hjemstavn for mange højteknologiske virksomheder. Mange af disse virksomheder er opbygget gennem generationer. Det er tit familiens tilknytning til Sønderjylland, der er årsag til, at virksomheden stadig hører hjemme her. Udviklingen sker med rod i historien og med anvendelse af den nyeste teknologi. På den måde går tradition og fornyelse hånd i hånd. Tilsvarende gælder landbruget, der stadig spiller en stor rolle i vores region. Med basis i ærlige ingredienser som byg, marsklam og mælk sælges sønderjyske fødevarer over hele landet. Specialost fra naturmælk, øl fra Fuglsang og økologiske landbrugsprodukter fra Grams Slot. Ingen anden landsdel har så mange egnsretter. Det skyldes, at Sønderjylland altid har været et mødested for kultur. Denne mangfoldighed er en rigdom, der skal bevares, men den kan kun bevares, hvis den udvikles. Derfor er Slesvigs Parti i samarbejde med en af Danmarks dygtigste kokke udvalgt en række traditionelle egnsretter og givet dem et twist, så de får nyt liv hos nye generationer. Tradition og fornyelse. Slesvigs Parti. Vi har opskriften.